Mine gode herrer, jeg vil gerne takke jer alle sammen for at have mødt op i dag. Så en fryd det er at se menigheden samlet, og så endda i sådan et pragtfuldt vejr. Tak. I dag er en glædens dag. Dagen, hvor vi går fra at være en gruppe 2 tilhængere til at være Herrens udvalgte. Ved at rense vor menighed for den synd, der har uværdiggjort os længe, vil vi bevise, at vi er de rette til at udføre Herrens vilje. Og jeg håber inderligt, at vi på trods af den seneste tids forhindringer igen kan komme i gang med arbejdet. Skål på det. Skål. How the weekend goes. How it goes. I've got a dream house. I'll build there one day. That my happy heart beats like a cloud. Woo! Ja! Tak. Nå mine herrer, I må lige have undskyldt. Jeg skal over og kigge til sagerne. Nu er der champagne. Har I styr på årsregnskabet? Nej, jeg skal ikke have tid her på det sidste, så... Ja, jeg må hjælpe dig. Ja, jeg ved godt, du er meget imod det her. Jeg kan se det i dine øjne. Det kan vi alle. Du har mistet håbet, troen. Men det her, det er det eneste rigtige. Du har trodset menigheden, og derfor kan vi ikke lade dig fortsætte. Til gengæld vil du få den største af alle gaver. En smuk afsked med denne verden, og en plads i den nye. En genforening med dine elskede, og en plads ved Herrens side. Er du ikke bange, Henriksen? Accepter din skæbne. Jeg vil lade dig være lidt alene med dine tanker. Vær stærk i troen, Henriksen. Han sendte sin egen søn i syndig kødslighed og for syndens skyld, og fordømte dermed synd i kødet, hvor lovens krav skulle opfyldes i os, som ikke lever i lydighed med kødet, men i lydighed mod ånden. De kødelige ved det kødelige, og de åndelige ved det åndelige. Det kød vil er død, og det ånden vil er liv og fred. For det kød vil er fjendskab med Gud. Det underordner sig ikke Guds lov, og kan det heller ikke. De, som er i kødet, kan ikke være Gud til behag. Det er din tur nu. Jeg kan ikke. Vi har alle sammen været igennem det her. Du skal gøre det. Jeg kan ikke. Det er forkert, det her. Jeg er ked af det.
Jeg har forhindret. Slap af. Jeg er ked af det her. Du skulle altså have stoppet for en for lang tid siden. Jeg ved godt, det var fuldstændig overhørt. Og det er derfor, vi skal væk herfra. Han er på vej. Jamen, hr. Mortensen. Er du nu også her? Jeg var bare lige op og se til ham. Altså, jeg ved ikke, han har slået lykspil eller noget. Jeg ved ikke, hvordan. Du behøver ikke sige, hvad hr. Mortensen. Jeg er så alt. Så er det din tur. Hvad fanden? Skal vi lige snart have noget mad? Jo, jeg synes godt, jeg vil være sulten. Lad os hellere gå ind og tage noget mad.